så er det et stykke tid siden, jeg lavede en film. Nu sidder vi herude i haven, og det blæser lidt. Men som I kan se, så er der sket noget. Tia her, eller Tia, vi er ikke helt så enige. Tiamat, det er jo dragen, urdragen, kaosdragen, som er en hunddrage. Så for short, så hedder hun Tia. Og hun er lidt sådan en kaot her. Lige nu der vender hun bare halen til kameraet. Og så har vi jo Fafner, som skrider fremad med ham. Han røg jo ned fra skulderen, røg ned på fliserne, og fik virkelig problemer med sine ben. Har svært ved at gå. Men det er lidt over en uge siden nu, og der har muligvis været noget brud, og jeg har været meget i tvivl om, jeg bare skulle gøre en ende på ham eller hvad. Men noget i mig sagde, nej, Tia her, hun har brug for en bror. De har brug for at have noget duekontakt, så det er den ene ting. Men den anden ting er, at jeg simpelthen bare holder så meget af den her lille fugl. Og jeg ved jo godt, at ting tager tid, hvis de lige skal vokse sammen. Og det der er fremgang i, det er, at han begynder faktisk at bruge sine ben nu. Lige nu sidder han og hviler, men han har lige været nede og gå på jorden her, og der bruger han sine vinger til at krabbe sig frem, men han tager fat med fødderne, og han begynder at gribe også med sine små tæer. Så det er fremgang. Som I kan se, så er de blevet meget større. Jeg tager der frem her, Fafner. Ja, han er glad for at sidde i hånden, Fafner. Og nu skal vi lige gøre sig lidt stor for lige at holde balancen der. Sådan der. Ja. Og han er blevet større, fået hale på her, og også nogle store vinger, ja, som kan flapre. Ja, sagde han. Man kan begynde at hoppe lidt. Ja, du er dygtig. Ja. Så bruger han benene, når han gør det her. Det er rigtig godt. Han spiser. Han har appetit på livet. Men lige i starten der, så når nu hun bliver lidt for madivrig, så trækker han sig, fordi han kan ikke rigtig have alt det der alt forvirrende omkring sig. Og jeg tror, at naturligt så ville han være gået til grunden, fordi så havde forældrene fodret hende. Men nu giver jeg ham mad bagefter, og så vil han også rigtig gerne tage mad ind. Så det er jo godt. Ja, det er så godt. Du er så dygtig. Ja, og du bruger mere og mere de der ben der. Jeg har øvet mig på healing, og så har jeg gjort noget helt vildt. Jeg har købt ham noget fjernhealing. Der var nogle søde mennesker, som hedder Lyscirklen, som healer dyr. Og så tænkte jeg, det kan jo være, at de havde lyst til at give et tilbud, og det gjorde de så. Så han blev healet her i går, og jeg synes faktisk, jeg kunne mærke en forbedring. Og jeg går ind og støtter op om den healing, og mærker ind i knoglerne på ham, og sender noget lys ind i kroppen til at komme så hurtigt. Og det er jo en fantastisk, ja, jeg har jo altid troet på det, men det er jo så nu, at prøven står, kan man sige. Så Fafner, han skal gerne kunne gå på sine ben igen, men vi tager lige lidt tid endnu, ikke? Ja. Så det er alt for den her gang. Tia, hun er også meget med her i kærligheden, og nu sidder hun lige lidt for sig selv her. Men ellers så sørger jeg meget for, at hun også sidder på den anden side af benet, hvis jeg sidder med dem i skødet, og ligesom er med og bliver nusset og kysset lige så meget der. Så det kan hun rigtig godt lide. Ja. Så nok for denne gang.